Hostiles contesting Bravo. We're capturing multiple zones. Good job. Endnu et år, endnu et Call of Duty. Der er selvfølgelig et stykke tid til det næste spil i serien rent faktisk udkommer, men vi har for nylig haft mulighed for at prøve Black Ops 4 betaen, og eftersom jeg er lidt af en Call of Duty fanatiker, så skal I selvfølgelig også have lov til at høre, hvad jeg tænker om spillet. 2017 udgaven af Call of Duty bød på et gensyn med seriens rødder i form af den 2. verdenskrig. Og på trods af at mange måske vil sige, at mulighederne i 2. verdenskrigsspil er ved at være godt opbrugt, så var Call of Duty VV2 faktisk et af de mest friske og unikke kapitler i serien længe. Men nu er trenden med at forsøge at genopleve gamle tendenser i FPS-spil lidt ved at være død igen. Det har betydet, at Activision har valgt at vende tilbage til den mere futuristiske vej, som serien var på vej nedad. Og resultatet er endnu et fremtidsfokuseret Black Ops-spil, som ved første øjekast minder ekstremt meget om sin forgænger Black Ops 3. Ruin neutralized. Ligesom i Black Ops 3 er der nemlig igen her fokus på, at man kan vælge imellem forskellige helte, lidt som i spil a la Overwatch. Men modsat Overwatch, så kommer hver karakter i Call of Duty kun med to moves, som gør dem unikke. Et move, der lader sig op flere gange i løbet af et spil automatisk, som f.eks. en trip mine eller en grappling hook, samt et super move, der opnås ved at score point. Enemy deleted. Derudover så kan hver karakter nu også lade sit liv op manuelt, hvilket faktisk ændrer voldsomt på hele gameplayet generelt, for ens liv bliver nemlig ikke genopfyldt automatisk længere, og det er derfor pludselig en nødvendighed at skulle tænke over sin health bar. Tempoet er også blevet endnu hurtigere i dette kapitel af serien, men det hæmmer samtidig også lidt af de nye mekanikker, som f.eks. den med healthbaren. Det føles bare ikke helt så flydende som i tidligere spil, hvilket ødelægger oplevelsen en smule. Det kan dog sagtens være, at jeg bare skal vende mig til denne ændring, men mit første indtryk er, at det ikke gør noget godt for spillet, men kun gør oplevelsen mere klodset, fordi det fjerner ens fokus fra det ellers ganske glimrende, actionfyldte gameplay, og tvinger en i stedet til at søge cover mellem skudkampe og lade liv op, fordi ellers dør man meget let og meget ofte. Det er dog ikke kun denne mekanik, som er skyld i, at spillet føles mindre flydende. Fra et teknisk synspunkt, så plager spil nemlig også af framerate-dyk, serverproblemer, lange loading og nedtællingsskærme mellem hver kamp, samt en underlig bug, der gør ens karakter ofte danser bræt op, når man er i sprint. Mercs are contesting B. Man skal selvfølgelig huske på, at det kun er en beta, men det er stadig for uroligende at se sådanne fejl og designvalg i den ellers altid ufattelig polerede serie. Og endnu mere foruroligende, når man tænker på, at man i dette kapitel har valgt at strege singleplayer-delen helt og fokusere udelukkende på multiplayer. Ting som disse burde derfor være på plads allerede nu. De nye baner er heller ikke de mest interessante, og det lader umiddelbart heller ikke til, at der er nogle nye banebrydende våben eller noget særligt unikt gear, som gør, at Black Ops 4 skulle adskille sig fra sine forgængere. Det eneste egentlig nye, som bliver præsenteret her i den første del af betaen, er en enkelt ny mode, hvor to hold skiftes til at angribe og forsvare nogle punkter. Lidt som i Battlefield, men det føles helt ærligt bare som en tam udgave af den klassiske Domination mode, som jeg til hver en tid stadig vil foretrække. Nice work. All zones have been captured. AO pacified. I den fulde udgave af spillet skulle der dog komme en stor innovation for serien, nemlig en Battle Royale mode, som vi kender det fra Fortnite eller PUBG, men den er ikke at finde i betaen, og jeg kan derfor kun forholde mig til det, som bliver vist frem her, og helt ærligt, så er mit første indtryk altså ikke særlig positivt. Taking the lead. Det har altid været lidt af en joke blandt gamere, at Call of Duty bare er det samme spil hvert år, men jeg har altid været ret uenig i det statement, fordi jeg synes altid, der har været nok nye ting og nok identitet i hvert spil, til det ligesom at kunne retfærdiggøre at være sit eget. Men Call of Duty Black Ops 4, det tegner sig altså virkelig til at være det mest skiveskårende og ligegyldige kapitel i serien til dato. You make this look easy. Shut up. Red expired.